som også har høstet masser af ros hos de danske anmeldere allerede nu, selvom den her plade først udkommer på mandag. Den er allerede blevet kaldt duoens bedste. Den har fået roser i Ekstrabladet med 4 stjerner, og her til morgen 5 stjerner i BT. Nu kan du altså dømme selv. Albummet hedder Dobbeltliv, det er med de eneste to. Og nu skal vi høre et nummer, der passer rigtig godt til den her setting, nemlig Banegårdshallen på Københavns Hovedbanegård en fredag morgen. Det handler nemlig om længsel og at komme hjem. Her er de eneste to live i Godmorgen Danmark med Vivi Hjem. Køkkenet bliver pænt. Klokken er 19:44 på mit ur. Jeg tænker kun på der, hvor jeg bor. Og nu er der stille. Husk den store og den lille. Klokken er 23:20 på mit ur. Kan jeg ikke finde nogen lighter, der dur. Sidder i en turbus. Hvorfor stopper vi egentlig her? Gør vi fordi man skal lade være med at lade være. Er det mig der forsvinder, eller er jeg endelig nået frem til det punkt, hvorfra jeg tør vende. Vi vil hjem til dig. Radioen skrætter. Klokken er 8:48 på mit ur. Jeg tekster have en god dag til min bror. Timerne bliver splinter fra en fest, der gik i tusind retninger. Men ingen førte. Det var dejligt.